Nu skal vi se. Gå nu væk. Hvor jeg laver ikke engang nu. Okay, gutter, et spørgsmål. Ved I, hvor Emma og Lukas og Freja er, ikke? Jeg tror, det gik ud og gå. Hvorfor er du så interesseret i det? Jeg er De faktisk... skulle da homies og strømme. Ja, det er noget andet. Jeg ved godt, det er fuldstændig. Nej. Jo, jeg ved godt. Jeg har faktisk været en gang. Er det faktisk Emma? Gutter. Er det fra Billed? Hun spurgte mig lige før. Skal vi være kæreste efter sommerferien? Det er altså. Fuck, hvor ulækkert. For kan jeg gjort. Vil du gerne det? Så er det ja. Fucking nasty. Jeg er for ensom. Det er fandme nasty, når man er færdig. Det vil være underudlægget. Seriøst? Det er en fucking ting. Og så... Jeg har jo en telefon med. Hvad? Jeg har ikke telefon med. Nej. Kraftedeme godt film. Nå, nu skal jeg se, om jeg kan fange dem. Ja. Men så fang lige din kæreste. Ja.